Kommer, Otto, mand. Det er pop og plastik. Det er kun stabler. Man kan ikke tage dem seriøst. Man kan overhovedet ikke tage dem. Hoftekast. Hvem er mit snørbånd? Et skål fra kompagniets bedste mand. Helt som elsker kærlighed og kildevand. Hvad spøg? Major. Forsvind! Ud! Væk! Hvad nu, hvis I slet ikke kommer den her vej? Og så flytter vi bare helt tilbage igen. Kan I ikke se mig på maven, gennem pløret, med gevær og fuld oppakning på nakken? Jo, tydeligt. Det kan jeg altså ikke. Man kan, hvad man vil. De så, hvor fint Martinsen kunne. Og hun er gravid. Skal man nu også høre for, at man er en pæn pige? Anita, Anita, Anita. Hvornår har du din næste fridag? Der er jeg nemlig bitte. Skønt, du drikker lidt for tit af dine dobbelte vodka med cola. Kommer jeg ikke altid med orkideer? Jo, Herman. Du er fantastisk. Hvis de absolut skal åbne munden, så hedder det ikke, vel? Nej, eller ikke forstået. Forstået? Ja, så bliver det ikke forstået, ikke forstået, ikke forstået. Så er det vist på tide, de holder op med deres provokationer, hva'? Ja tak, så er det vel godt. Den tone, den er vist slet ikke moderne mere. Har de overhovedet ikke lært noget, så vel? Væk strøget! Op! Væk! Giv mig et glip! Glip til jer! Kom så afsted! Glip til! Op med det! Sådan, så det kan være op! Og kom afsted! Nu kan det sgu være nok! Den tror de, jeg taler til! Klap i! Færdig! De er fyret! De er degraderet! Jamen, premierløjtnanten kan jo selv spørge. Majoren står der. Majoren kan jo selv spørge. Premierløjtnanten, der er desværre ingen tvivl muligt. Det er premierløjtnanten, der... Jeg har selv spioneret. Ja. Nej, ikke spioneret. Er de klar over, hvem jeg er? Nej. Hvem skal vi gætte på? Forsvarsministeren. Ja, den er god. De er incognito. Ja. Den er ikke spor farlig. Hvis bare du gør, som jeg siger. Nej, hvad er den sød. Pas på, den er afsikret.